Jeg vil godt holde foredrag om Syrien, og det her er det syriske. Så starter mit foredrag med en video fra Damaskus. Så håber vi, at den fungerer. أنا اسمي عزة من عائلة فلورا بسوريا. عايشة بدمشق بأقدم عاصمة بالتاريخ مع عائلتي. بتمنى تستمتعوا بالعرض مع فلورا. بلدي سوريا حلوة، بس تخلص الحرب بتمنى تزوروها. نهاركم سعيد، باي باي. Siger hej til C. Jeg hedder Asa, og jeg er Floras familie i Syrien. Jeg bor i Damaskus sammen med min familie. Nyd Floras foredrag, og jeg har det fint. Nej, det skal ikke. Nej, undskyld. Jeg vil godt holde foredrag om Syrien, fordi jeg synes, det er spændende, og fordi jeg har meget familie i Syrien. Min farfar kommer fra Syrien, og jeg har været i Syrien en gang. Min farmor og farfar bor i Syrien. Det sommerhus, min farmor og farfar har, altså hyggeligt, men nu er det sikkert ødelagt i krig. Hovedstaden i Syrien er Damaskus. Syriens største by er Aleppo. I Syrien bor der ca. 22,5 millioner mennesker. De lande, der ligger op til Syrien, er Libanon, Israel, Jordan, Irak og Tyrkiet. Deres officielle sprog er arabisk, men de taler også kurdisk og aramæisk, som det sprog Jesus talte. Syriens penge hedder syriske pund. Jeg har også familie i Jordan, Egypten og Saudi-Arabien. I Syrien har de mange forskellige religioner. For eksempel muslimer. De har 87% muslimer. Der er kun 10% kristne. Der er også jøder og yazidier. Yazidier er en hemmelig sekt. En sekt er en slags klub. I Syrien er der mange smukke mennesker. Og det her er min fars kusine, og de hedder Farah og Asa, og det var en der var video før, og Maja og Sarah. Og det var det. Og det er dig. Det ser sådan helt lyshåret ud. Ja. Hvis man har tørklæde på, er man muslimer. I vores familie bestemmer man selv, om man vil have tørklæde på. Hvis man har tørklæde på, er det for at gemme sit hår væk. Men Syrien synes mænd, at håret er det allersmukkeste på en kvinde. I Syrien spiser lam og elsker sig selv. I Syrien er det meget varme. I Syrien er det gode til at købe kager. Her er et billede af en kagebutik, nogle kager og en kagebutik i Damaskus. I Syrien, når man har inviteret til middag, venter man altid med at spise til den ældste mand er kommet, fordi at han ligesom er familiens overhovedet. Så det er sådan noget shawarma? Ja, og det er kagebutik. Og det er simpelthen en kage? Ja. Ej, hvor er det fantastisk. Og det er virkelig. Wow. Ja. Nu vil jeg gerne fortælle dig nogle af de smukke seværdigheder i Syrien. Her er billeder af Palmyra. Palmyra var en by, som lå ude i Gablen, men nu er det ruinen. Det var en by, som karavanerne besøgte før på Syrien. Så den må næsten have ligget tæt på en oase. Det var bare det, vi snakkede om. Ja. En karavane er en række af kameler, som bliver reddet af handelsmennesker. Krak ørkenseværdighed. Denne borg hedder Krak de Chevalier og blev bygget af Richard Wingert. Richard var en engelsk kunde. Borgen kan der være 2.000 soldater. Saladin var en syrisk general, der ligesom Richard var Syrien. Saladin og Richard kæmpede med hinanden uden for borgen. Da de var midt i krigen, fandt Saladin ud af, at Richard var syg og havde lungebetændelse. Saladin stoppede krigen og sendte sin læge ind til Richard for at gøre ham rask, fordi han ikke ville kæmpe, når Richard var syg. Da Richard blev rask, fortsatte krigen. Det endte med, at Saladin vandt. Det var i år 1192. Og afsluttede så borgen. Ja. Og det er Saladin, og det er Richard. Det var den krig, der var mellem Korsted, eller hvad hedder det? Ja, Korsted. Ja, det er fordi, at jeg ville smide Richard. Suhamadiya er et stort handelsmarked, der ligger i Damaskus. I Suhamadiya kan man
købe alt lige fra knappenål og geder til nattøj og bilmotor. I Suhamadia er der en gade for hver ting. For eksempel en gade med grøntsager, en gade med sko og en gade med knapper. Ja, jeg har også været i Suhamadia. Overalt i taget er der huller. De kommer fra franske flymaskiner. De fløj lavt over byen og skub. Det var under uafhængighedskrigen, da Syrien ikke ville være under den franske kommando. Det var i år 1925. Så der var en fransk koloni? Det her er Suhamadia udefra. Det er mig. Hvor gammel var du på det tidspunkt? 4 år, tror jeg. Kan du huske noget? Sådan midt imellem. Altså, jeg kan godt huske sådan, eller jeg kan i hvert fald huske, det var varmt. Ja. Det var rimelig varmt. Skal jeg skifte? Ja. Nu vil jeg fortælle om det, der sker i Syrien nu. Der er rigtig meget krig. Der er desværre mange mennesker, der er døde. Der er kun én, der er død i vores familie, men han er rigtig langt ude, så vi kender ham næsten ikke. Ham, der startede krigen, hedder præsident Assad. Assad betyder løven. Assad startede krigen, fordi der var nogle mennesker, der ville bestemme over sig selv. Men det ville præsidenten ikke have, fordi han ville bestemme over det. Og det er det er hans far, der ville have hele landet for sig selv, og da han døde, gav han landet til sin søn. Der er også mange mennesker, der flygtede med sin familie. Der er flygtet med sin familie fra Syrien. Min far og søster kunne høre bomberne fra sit vindue, men hun døde heldigvis ikke. Over 100.000 mennesker er dræbt under oprøret. 5.000 mennesker dør hver måned i Syrien. Min farfars onkel, han er oprørsleder i Syrien. Min fars kusine hedder Asa, og hun er rigtig dygtig til at danse mavedans. Her kan I se et mavedanskostyme fra Syrien. Rigtig mange fine billeder. Han ligner med dig godt. Jeg kan også godt prøve at finde, hvordan vi skal bruge det. Ja, jeg vil prøve at have det. Så man skal finde det. Og så skal man lige finde det. Jamen, det var, det kommer ind. Video. Det var altid sådan det her, og så den her gang, så var det her.
Nu er mit foredrag slut, og jeg slutter af med at vise jer nogle billeder fra min farmor og farfars have i Syrien. Jeg glæder mig til at komme hjem igen. Det er mig, og det der er mig, og det der er mig. Og så har jeg også noget til jer, som man spiser i Syrien. Og jeg kan huske, at jeg spiste der var inde i Supermarkedet i 2000. Men det er ikke fra 2000. Okay. Er det det sidste billede? Skal vi lige lade os stå? Ja. Ja.